Hej, Lars Andersen her. I dag skal vi se video, og endda video fra TikTok. Ja, så bliver det næsten ikke mere ungt, fordi jeg er blevet sendt den her video og fået at vide, at den har fået ret meget traction på TikTok, og det virker faktisk også sådan. Videoen handler i kort træk om en udlænding i Danmark, en turist af en eller anden slags, der filmer på, hvad der virker som Istedgade, og så bliver han konfronteret af nogle lokale, og derefter snakker han lidt med politiet. Og jeg synes, der er nogle interessante ting i det her, så lad os prøve at se den her video fra TikTok. Did you think such a bit of No, don't come close to me. I didn't feel social this evening, so I was focusing on taking pictures of the street in general when these random people just approached me out of nowhere. Man kan se her, det er Kababji, så hvis vi kigger over på der, så kan vi se, at Kababji Grill, den ligger på Istedgade. Så det er sådan på Vesterbro i København, det her, det foregår. Hey, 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 hello, no feeling, brother. What are you doing? Who are you? What are you doing? I'm minding my business. What? I'm doing photography. You're taking photos of people and you're minding your own business. What are you, no matter what? What do you want? Who are you taking pictures of? I don't want to talk with you, dude. Det er sjovt. Ham her, den tykke, han er sløret til at starte med, og så forsvinder sløringen bare sådan ud til venstre. Og det synes jeg også er helt fair, fordi hvis situationen er, som jeg opfatter den, så står ham her og tager billeder af gaderne, altså af København, sådan som by, og så kommer der nogen op til ham, og så har de altså ikke ret til at blive sløret på nogen som helst måde. Men han har prøvet alligevel. Why are you coming up to me asking what I'm taking pictures? I don't take pictures of you. I'm taking pictures of whatever I want. I haven't taken any picture off of you. Og så er politiet åbenbart kommet til stedet. Jeg tror, det er fordi, at vores fotograf har standset dem, fordi han følte sig utryg. He's aggressive towards me. He said I can't take pictures in public. Wait a sec. Don't come close to me. Og det virker lidt sjovt. Altså, man ved jo ikke helt 100% hvad der foregår, men der kommer sådan en mængde menneske op lige hovedet på et kamera og siger, du skal ikke tage billeder af mig. Jamen, så tænker jeg, hvis man ikke vil have taget billeder af sig, så skal man lade være med at gå ind foran et kamera. Why are you disturbing me? Hi. They are acting very aggressive. Who are you working for? I work for no one. Okay. Why are you filming people? I'm walking around taking pictures and filming. Så politiet er kommet til stede, og politiet siger ikke, at han ikke må filme dem. Det er en god start, for det kan politiet normalt, det kan politiet nogle gange ikke finde ud af. Nogle gange bruger politiet rent faktisk ulovlig vold og ulovlige trusler imod folk, der filmer politiet. Og i øvrigt så vil den uafhængige politiklagemyndighed ikke gøre noget ved det. Det har jeg en masse videoer om, det kan I jo se ned i min videohistorie. Men de her to, de virker sådan rimelig cool med, at der bliver filmet, og de har endda deres lovpligtige markeringsnummer på, så de starter ud på, på en relativt god måde, vil jeg sige. Of people individually or just of the street? Of the street. Okay. They don't want you to film them. Politimanden her, han spørger, om han tager billeder af folk individuelt, fordi politimanden, han har nok hørt om noget, der hedder persondatalov, som det ikke hedder mere, som det hedder GDPR og den slags ting. Der er nogle problemer med at tage billeder af folk individuelt og for eksempel offentliggøre det med personoplysninger. Det kan nemlig være ulovligt, men det at tage billeder af København som turist, altså bare stå og filme i Københavns nat, og der kommer nogle mennesker med på som sådan et situationsbillede, det er altså fuldt ud lovligt også at offentliggøre det, så det er nok det, som politimanden her, han lige sådan vil høre om ham her personen, han bare ved at lave sådan et stort fotoalbum med navn og mennesker i kompromitterende situationer og den slags, så han prøver ligesom at undersøge, om der kan være et eller andet ulovligt i det, som fotografen laver. Og det tror jeg nok, politimanden han ret hurtigt finder ud af, at det er der nok ikke noget som helst ulovligt i, det han går og foretager sig her på Istedgade en mørk aften. I didn't film them. I was filming over the street and taking pictures over the street.
and they come from, and they came from behind me, and starting to be aggressive. Can't we just make this deal that you just walk on? Yeah, that's. I stopped you because I didn't feel safe around them. Okay, because I think we just stop it here. If you walk, you know where you're going. But no. If you just continue and then don't film. Politimanden spørger bare om, can we just make the deal that you walk on? Så han vælger absolut den nemme løsning. Det er bare sådan, I går hver til sit, så er der ikke flere problemer. Så han vælger ikke den principielle løsning. Og man kan sige til hans forsvar, og man skal jo også forsvare politiet en gang imellem, så ved han jo heller ikke, hvad der er foregået, og hvordan tingene de er passeret. Så det er måske oplagt for ham lige i den umiddelbare situation, bare at sige, okay, I går den vej, og du går den vej, så er problemet løst for mit vedkommende. Them and then I haven't never filmed them. They just approached me and was aggressive. Yeah. I guess we just do it like that. So yeah. If you have to go this way, then. Yeah, so let's sum up that situation. It comes down to the basic fact that if you don't want to be in front of a camera, well, don't move up in front of a camera. We have the. If you don't want to be in front of a camera, then don't move up in front of a camera. Ja, det kan jeg egentlig godt se fra hans synspunkt. Freedom to like film and photograph in public places, and he obviously had an issue with that. I didn't even know about he being there or whatever. I just like saw him and looked at him, and then he came up towards me. Interesting world we are living in. Okay. Hvis man skal lave sådan en principiel analyse af det her, så har kameramanden jo nok ret, hvis det er det, han siger, han har gjort, som han egentlig har gjort. Han bare stod og filmet nogle bygninger, så er der kommet nogle folk op til ham og sagt, at du må ikke filme, og så gå ind foran kameraet, og blev sur over, at de blev filmet, når de gik ind foran kameraet. Den holder ikke, det er fuldstændig lovligt for fotografen. Og skulle politiet så i den bedste af alle verdener, hvis de helt præcist vidste, hvad der var foregået, hvilket de jo heller ikke ved, ligesom vi måske heller ikke ved det, jamen så skulle de jo også principielt beskytte den her persons ret til at filme i det offentlige rum, ellers så kan de jo blive rent faktisk sigtet for pligtforsømmelse, tjenesteforsømmelse, sådan noget straffelovens paragraf 157 og alt muligt. Men i den konkrete praktiske situation, så kan jeg faktisk ikke se, at politiet gør noget, der er meget kritisabelt. Altså de har heller ikke et informationsniveau, hvor de ved præcis, hvad der er sket, præcis, hvad der er sagt, så de prøver at løse situationen på den mest gelinde måde. Men dem, der i min optik begår noget kritisabelt, det er jo de her mennesker, der bare kommer op og ikke vil have, at man filmer deres gade til synlædende, hopper ind foran kameraet, og så bliver de også utilfreds med, at de bliver filmet, når de står der og skaber sig. Det er nok dem, der i virkeligheden er forkert på den her. Det var min meget korte analyse af den her TikTok-video, der har floreret rundt af Istedgade kebab-butikken, der bliver filmet, og nogle folk, der bliver sure. Så det var videoen for i dag. Tak for at se med. Vi ses i næste video, og hvis I vil støtte min kanal, det skal jeg huske at sige det her, det glemmer jeg altid, så hop ned i beskrivelsen til videoen. Der er et link til Subscribestar, hvor I kan støtte mig med et lille bitte mundtligt beløb, hvis I har lyst til det. Tak for at se med. Vi ses i næste video.